Jeg vil bevise, at a af x er en stamfunktion til f af x. Hvis man først kigger på a af x, så er a af x altså arealet under grafen. Det vil sige, at a af x er altså arealet fra a til x. Og det samme er a af x0, altså arealet fra a til x0. Derfor kan man ligesom opskrive arealet af det her felt som a af x minus a af x0. Og det er ligesom delta a. Ja. Så vi gør brug af tretrinsreglen, som ifølge definition for differentiabilitet skal vi altså vise, at a af x minus a af x0 over x minus x0 går mod f af x0, når x går mod x0. Så hvis vi kigger lidt på arealet af det her felt, så har jeg lige tegnet det op lidt større her. Vi kan altså ikke udregne arealet af det her felt under grafen, men til gengæld kan vi beregne arealet af de to rektangler, jeg har tegnet op, altså arealet af dette rektangel kan beskrives som f af x0 gange x minus x0, som ligesom er sidelængden her. Og det ved vi altså er mindre end arealet under vores graf. Mindre end eller lige med vores areal, som vi ved kunne opskrives som a af x minus a af x0. Og det areal er altså mindre end arealet af den store rektangel her, hele den her rektangel ned. Og den kan beskrives som f af x gange x minus x0. Nej, x minus x0. Og det her dividerer vi altså. Vi dividerer altså hver af de her arealer med x minus x0. Så nu kommer det til at stå f af x0 er mindre end eller lige med a af x minus a af x0 divideret med x minus x0, og det er altså mindre end eller lige med vores f af x. Og da vi ved, at vores graf altså er kontinuert, ved vi, at f af x går mod f af x0, når x går mod x0. Og derfor kan vi altså sige, at vores f af x går mod, vores f af x0 går også mod f af x0. Så det kommer til at stå f af x0. Og så er mindre end eller lige med a af x minus a af x0 divideret med x minus x0. Og det er mindre end eller lige med vores f af x0, fordi vi ligesom nu har konkluderet, at f af x går mod f af x0, når x går mod x0. Så derfor
går den mod f af x0. Så tilbage har vi altså, at vores areal her i arealfunktion er altså både større end og mindre end f af x0, og dermed må vores areal også gå mod f af x0. Og dermed har jeg bevist, at a af x er en stamfunktion til f af x.